dig, og velkommen til en ny video Mad i Trin. Der er rigtig mange af jer, der har ønsket nogle sunde retter eller noget sundt tilbehør, så det vil vi prøve at have fokus på her i vores næste videoer. Den videoopskrift, du nu skal se, det er med de lækreste bønnefritter. Bønnefritter, dem kan du bruge i stedet for pasta eller ris eller kartofler, men de kan også bare spises som mellemmåltid, og der er de super lækre med den ærtecreme, som du også kan finde som videoopskrift her på Mad i Trin. Men ellers så er det bare, fantasien har ingen grænser. Brug dem til lige præcis det, du har lyst til. De er så lækre, og de er vildt nemme at lave. Så se med her. Det færdige resultat, det ser sådan her ud. Og her er også lige en tallerken, hvor jeg viser, hvordan man kan bruge det som tilbehør til en anden lækker ret, du også kan finde her på Mad i Trin. Værsgo. Det, som du skal bruge til dine bønnefritter, det er en pose frosne bønner. Brug den mængde, som du lige synes passer til det, du skal lave. Olivenolie. Jeg bruger hvidløgspulver, men du kan også bruge et andet krydderi, som du synes er lækker. Derudover skal du bruge noget salt. Nu er vi klar til at gå i gang, og vi starter som altid med at vaske vores hænder. Så husk det hver eneste gang, du er i køkkenet. Du starter med at tage dine bønner direkte fra fryseren og hælde dem op i en skål. Så tilsætter du en halv teskefuld salt. Drysser godt med hvidløgspulver eller et andet krydderi, som du kan lide. Du må gerne sætte meget på. Og til sidst blander du med lidt olie. Så vender du med en ske, så du får olien og krydderierne fordelt ud over det hele. Når du har rørt dem godt rundt, så tager du en bageplade, beklædt med bagepapir, og så hælder du dine bønner op på bagepladen. Og fordeler dem godt ud over pladen. Ovnen tændes nu på varm luft og på 180 grader. Og så sættes pladen ind. Og her skal bønnerne stå i cirka 20 minutter, indtil de er gyldne og lækre sprøde. Du må meget gerne lige vende bønnerne lidt undervejs, så de bliver bagt på alle sider og ikke bliver alt for mørke på den ene side. Og så ind og bag videre. Er mine bønnefritter blevet færdige? De er blevet lækre gyldne og klar til servering. Det færdige resultat, det ser sådan her ud. Jeg serverer det i dag sammen med en ærtemos, som du også kan finde inde i Mad i Trin. Det smager helt vildt godt. Velbekomme, og tak fordi du så med.